På vej på banen, der har vi altså to norske duellanter, der skal i gang her om lidt i G17-klassen. Det er Viking i de blå trøjer, der er på vej på banen, og så altså Sørfjell IL i de røde trøjer. Og lige om lidt, der skal vi have gang i den norske nationalmelodi med to norske hold. Her i vinterbilledet, der havde vi Dominik Minerdek og Tobias Esch og Sandor Peska. Kampen. Tre hoveddommere, og så kommer den norske nationalmelodi. Der havde vi den norske nationalmelodi, så er der de to hold, der står klar her i finalen. Viking i blå trøjer, og så Sørfjell IL i røde. Lad os se et par tanker ind i kampen. Ja, jeg glæder mig rigtig meget til især at se Viking, som jo har set rigtig god ud i løbet af turneringen her. Hvad er det, de kommer med? Og hvad kan Sørfjell stille op mod det? De har en noget smallere trup. Viking en Sørfjell, og hvad har det her betydning i forhold til varmen, i forhold til, at det er en lang turnering der? Så der er nogle ubekendte spørgsmål, som jeg glæder mig til at svare på, når jeg starter. Ja, det er altså to anfører, vi skal finde ud af, hvordan hvorledes vi skal starte den her kamp. Viking, der har været suveræn og kun indkasseret et enkelt mål i, og det var her i semifinalen mod Steinkjær, hvor de vandt 3-1. Ellers så har det budt på Lourdes sejre, ligger ud med 17-0 over Lotte Fjord. Det er også stille og roligt start. Og ellers så har det kun været dansk og norsk. En enkelt kamp imod Vision FC, men i hvert fald et vikinghold, der kommer her til finalen. Måske som favoritter. Spændende at se, hvad Sørfjell, der har hævet 1-0 i 8-delsfinalen, 1-0 i kvartfinalen, og så 1-0 i semifinalen mod Dødskabelov fra Sverige. Der er nogle små favoritter i Viking. Som altid masser af gang inden på lægterne også. Det er jo norsk invasion oppe i Jørgen for tiden. Det er dejligt stemning på lægterne også. Ganger lidt op med de 640 norske hold og finder ud af, at der bor 25.000 i Jørgen normalt. Så er det lige før, at nordmændene har overtaget. Hej og Nordia. Hej og Nordia. Så er vi altså i gang med G17-finalen. Det er Viking, der starter på bolden, og de starter i bedste norske vanlig stil med en lang bold. Ja, stærk udfordring her. En god lille vending dernede, men Viking, der starter med i hvert fald at lægge presset op på Sørfjell. Sørfjell i defensiv udgang. Ligger trykket på cirka på midterlinjen, lader Viking sidde på spillet her i starten. Skal lige finde sig til rette. Sørfjell, der er et af de her lidt mere ukendte blade i Danacup-sammenhæng, i hvert fald hvis man kigger på finaler, og det tale her i kommer fra en mindre by i det sydlige Norge. Ikke ret langt til Danmark. Hvorimod selvfølgelig Viking, der nok sammen med Rosenborg er den mest kendte norske klub. Selvfølgelig mest især på herresiden. Ja, stærkt angreb her, Viking. Vikings højre bak, Ida Sigurdsson med godt drev frem i banen, og spiller den bredt, og forholdsvis farligt indlæg. Det var altså lige før, at
nummer 5 for Viking Rebecca Galde kunne få sat hovedet på, men ender med et målspark til Sørfjell. Sørfjell, som også en af stopperne til at sparke målspark, som man ser i flere kvinderækker. Flere kvinderne her, eller pigerne her. Og så er ved at sparke langt, så det er ofte, man benytter midterforsvaret til at gå ned og sparke den. Sparke langt, det har også sine udfordringer, som måske kommer ind på senere. Ja, vi må se, hvad det har betydning. Det giver i hvert fald nogle muligheder for at gå lidt højere op for Viking. Den her er altså Sørfjell, der har bedret sig frem på Vikings sidste tredjedel. Altså, gjort der nede i Viking-forsvaret. Ja, fin dueller derinde på banens midte, og så er det måske Viking, der kan skabe sådan en lille omstilling. Ej, godt holdt fast. Ja, nummer 33. Ingeborg. Grædling. Den er fuldstændig perfekt norsk udtale. Jeg skal lige følge Viking fremad, men kommer ikke noget ud af deres togt der. Jeg sidder bolden rigtig godt op på Sørfjells banehalvdelen nu. Står meget kompakt og lavt. Ja, Sørfjell, der er altså ikke Lasse Kuhu og bare står og venter lidt på Viking. Her kommer der en lang bold ind i feltet, og hun ligger og mutter sig alene derinde, men er også en kvinde i gult, Regine Hank. Ej, en problem med at spark. Med bolden i hænderne. Nej, der kommer den altså et godt stykke op på banens midte, og stadigvæk så fjælde med indkastet, og så får bolden nok til at hoppe og danse lidt. Ja, får sat spillet her. Ja, fint. Det er en god vending. Der bliver ret vendt. Afsland. Spidsen griber godt holdt fast. Jeg har godt brugt dernede nummer 20 fra 28, Selma Løvås. Så skal man sættes på flanken, det er fra her, så skal de have nogen med i feltet. Vælger den kort variant. Meget plads her. Ja, kigger lige op og skal forsøges. Tænker, at jeg står på 30 meter linjen, den kan jeg godt banke. Det bliver så lidt en slutbold fra nummer 7, Milavne. Men netop nummer 7, Milavne, har Viking vil rigtig gerne bruge hende i deres opspil, og hun har fået en hel del plads her i starten af kampen midt centralt. Det tror jeg, at Sørfjell vil være skal lukke hende lidt ned, fordi de vil rigtig gerne bruge hende. Det er et våben, som Viking har brugt gennem hele turneringen. Indkastet fra Karoline Homme. Så får det klirret den en lille smule, i hvert fald Viking og Sørfjell, der forsøger sig med små kombinationer. Nu har vi et godt drev af nummer 24, Malene Haugen. Jeg forsøger sig med en lille stikning, men det er lidt for langt til, at Maria Broten kan gøre noget ved den. Ja, et par dårlige clearinger for Viking. Giver Sørfjell muligheden for at sætte noget spil op på Vikings halvdel. Ja, han mangler lige det sidste her. Ja, så en fin overlap. Det gynger frem og tilbage, og Viking, der forsøger sig med et godt indlæg. Og der ja, den får hun ikke rigtig timet derinde. Nummer 5, Rebecca Galde. Og gode udfordringer, og den er i en lille sandwich mellem to Sørfjell-spillere. Spændende at se, hvad standardsituationen har jo stor betydning i
i fodbold. Spændende at se, hvad de har i posen til os her, Viking. Trækker i hvert fald stor midterforsvar. Nora Hegheim frem. Og Simile Avne med stor fysik. Så Helene Brock, der gør klar med venstrebenet. Skal søge en af de blå blusede derinde. Nu skal I snyde og gå selv på. Nej, kommer i skus. Det er udmærket bold, men der er også nogle gode store forsvarsspillere i hvert fald. Og stående ind centralt. Ja, så kan hun tage en god lille løbetur. Helene Brock over for sparke det her hjørnespark. Den er skruet med venstrebenet. Stiller sig samlet Viking. Angriberne. Fire mand. Kommer løbet lige om lidt. Ja, bliver den korte udfordringer. Og så kommer den ind og ender vist med et hjørnespark igen til Viking. Skal måske forsøge at sende den i feltet i stedet for. Formation for indriberne, de har man samlet. Denne gang er ikke nogen kort mulighed. Brock med hjørnsparket. Til det nu, når keeper er det væk i første omgang, der hopper danser derinde. Ah, hun sætter godt tryk her, godt tryk med bolden. Har vi altså fart i Melinda Haugen. Redlock står over, det er gode udfordringer og så godt komme tilbage, og så ender den måske herover og er fuldstændig blank herover. Skal skyde, og feberredning derinde. Det er en ganske god redning fra Une Geusen ned i det norske mål, eller for Viking. Og der var også lidt til publikum. Ja, der var en kat. Ellers en kæmpe mulighed til Kaja Wilson. En stærk opstilling her af Sørfjell går virkelig stærk, når Marlene Haugen kommer op i fart. Det er ikke de altså ikke følge med, Viking. Nej, der skal så mere til for at stoppe det fremløb, og Viking, der igen er på bolden, har sat sig ellers på de sidste 5 minutter her, men god chance til Sørfjell. Ja, det er godt spillet, og skal hun måske komme på skudhold, Mille Agne. Det er godt spillet. Ja, det er overfor det. En, Kolds spørgsmåring fra nummer 14, Gina Ødegaard. Får lige her god aflevering fra Agne, og så Ødegaard, der kommer til at tæmpe den. Skildvinde, ja. Den skal man træne i mange år, før man mestrer den tæmning. Igen Mille Agne med masser af plads, centralt for Viking. Ja, jeg tror altså, de skal gå lidt længere frem på hende. I stedet for at stå den af 5, og så var det måske lidt hurtigt for sagt det, men i hvert fald sørger for at række afstand. Han på rejse alene her, skal have hjælp fra medspillere. Åh, masser af plads nu. Stor omstillingsmulighed her til Viking. Skal man bare løb igennem på den. Hanna Jakobsen. Ah, det er første gang. Rammer lidt ind i ingenting. Masser af plads i mellemrummet ellers der til topangriberen fra Sørfjell. Skal holde lidt bedre i bolden. Stor mulighed for og kunne flytte spillet lidt op. En kast til Viking. En masse af plads. Vi lavede det. En fin lille dribling og en aflevering. Der mangler lidt. Ja, en tæmning, der kigger sig fra Ina Sivertsen, men ender blot med det her indkast.
En god takling af Agne. Agne i billedet her, som her så er nok en af de vigtigste spillere for Viking. Overblik for Agne, sender den lang bold, når løb på. Den er også overvågnet målmandsspiller og alternativ klient til hjørnespark. Ja, jeg forsøger at afvikle lidt her Viking med den lange dybe bold. For strukket Sørfjell forsvarsspiller lidt. Det er ikke en dum idé. Ja, så rammer hun den. Med en lidt træls vinkel her, Regina Hanker, så Hanker, så bliver det altså det her hjørnespark til Viking. Igen nummer 8, Helene Brock, der går ud for at sparke det. Vi ser den for fjerde gang. Tredje gang, undskyld, de fire. Meget tæt samlet. Sørfjell har to stopper i zonen. Det er et lille felt. Må ind omkring straffesparksfeltet, og så... Og så er der skudbold. Ja, den er fint nok at få en afslutning på, men savner lidt kvalitet her. Det er noget med kroppen, den over bolden, og sådan noget med enkelt. Ja, den gode gamle kig på snørbåndene. Her kommer hun til at kigge op på Nordic Seafood-skiltet bagved. Og vi skal have en dobbelt indskiftning fra Sørfjell. Får vi måske noget af den her brede bænk at se. Nummer 29, Mona Gunnarsen. Og nummer 8, Mathilde Oveland. Der med sin første boldberøring lige får afleveret den til en vikingspiller. Ja, spændende at se, at de to indskifter kan bidrage med. De har helt sikkert muligheder i den kamp her, Sørfjell. Hvor er det, der er viking? Der mangler lige nogen i bagrummet, men ellers fremragende arbejde. Men det er altså syvende kamp for de her to hold, så det... Altså der er også en træthed, der begynder at melde sig. Begge hold spillede semifinaler i formiddags kl. 10. Jeg ved ikke, hvor lang din restitutionspause er. Den er lang. Rigtig lang. Jeg kan stadig mærke en løbetur, jeg havde for 2 dage siden. Men ikke desto mindre, så står de her. Sørfjell og Viking. Ja, fint brugt af det der. Anfører også et frisk forsøg af... Nora Heckheim, anfører for Viking. Ja, fysisk rigtig, rigtig stærk. Spiller måske lidt optimistisk her i forsøget, men fint spark til Nick. Kan vi også se. Og kan også sætte til bolden, Heckheim. Jeg har altså været kampbilledet Viking, der har besat Sørfjell, og så Sørfjell, der måske skal leve lidt på nogle omstillinger. Har været klart tættest på Sørfjell, men Viking, der er der så sidder på bolden. Ah, det er godt for mig. Ja. Stærkt arbejde af Brock. Så er der måske... en mulighed her. Det er et stærkt drev og også en, hvis ikke en god afslutning, så en okay afslutning fra nummer 14, Viking, Gina Ødegaard. Ja, Vikings spidsangriber Hanne Jacobsen holder godt fast i kuglen og får så ret vendt og får spillet Gina Ødegaard til en udmærket mulighed. Ja, de mangler at blive helt farlige, Viking. De har masser at spille. Men det bliver til de her halvfæstende forsøg og langskud og så videre. Det bliver ikke rigtig farligt, selvom vi sidder på den langt største del af boldbesiddet. Og har også masser af plads, som vi sidder her med lavene igen. Og en fin lille forsøg på teknisk detalje her, ser vi. Sørfjell-spilleren lykkes ikke, men beholder bolden. Igen Sørfjell på bold. Så bliver det ofte
sparket ud af kommunen, som gør, at Viking får fat i bolden igen og kan sætte spillet. Og så er det lige før, den får vinkel nok, men ender i favnen på Regine Hank. Rebecca Ausland, som er... Ja, det er jeg godt arbejde af Ausland, og så skal jeg måske lave en lille trylleting alene. Ja, for... Ej, det er jo... Det var ved at sige, det var jo hun er ofte meget alene oppe, og de lange bolde op mod hende. Det er svært at holde fast, hvis Sørfjell ikke hurtigt kommer op og støtter op omkring hende. Nu fik hun Frederik en chance her, men ellers så har hun det altså svært. Oppe. Så hendes medspillere er nødt til at stå lidt op om hende. De ligger meget lavt. Ja. Og ser også stadigvæk nummer 7 i navnet, men har rigtig meget plads. De tre centrale midtbandspillere falder der rigtig dybt. Indkast til Viking, og der skal foretage sin udskiftning. Nummer 15, Kaja Carlsen. Det er altså en af kun to udskifter, som Viking har på holdkortet. De... Kunne man forestille sig, at måske bliver lidt... kunne blive lidt presset på ressourcer. Ja, Sørfjell, der forsøger at få et eller andet spil til at hænge sammen. Altså, der er ikke omstillingerne, der har virket bedst for Sørfjell. Ah, godt spillet ud her, Viking. En vigtig tone, I får sat på der. Ja, man har noget løb for boldholder her. Så vi har skilt sig af med den. Ja, forsøg på en lang bold ned i frimærket mod nummer 15, Kaja Carlsen. Men igen, Milavne. Går altså stille og roligt rød op på alle bolde og her afleverer bolden over sidelinjen, men vigtig rolle. Der er lidt for mange fejlafleveringer og misset tæmmelinger og så videre i perioden lige her før pausen. Hvis kvaliteten skal holdes i spillet, så skal de... Et dumme fejl. Smides af vejen. Ja, der resterer 5 minutter den her første halvleg inden, og Kaj Carlsen på fremmarsch. Stoppet bræt af en Sørfjell forsvar. Den havde hun øje på Emma Pabst. Jeg ser her, Viking, nu har de sætter fart i spillet. Hvor de altså spiller sig forbi flere Sørfjells forsvar, men de står rigtig kompakt. De er svære at spille igennem, når de kommer ned på den sidste tredjedel. Heroppe har de masser af plads. Skal de spille hurtigt? Ja, gode udfordringer her. Så en cutback og en bold, der ikke går i mål, men rammer banden ved siden af. Hvor de netop flyttet spillet. Fra side til side, en god aflevering af Milavne ud. Bøjer kanten. Jeg så faktisk ikke, hvem det var. Var det nummer 14 derude? Ja, så... I Nødegård. Spiller en cutback til. Hvem så den, Mikkel? Hvad der havde afslutningen? Jeg tror, det var... Skretting. Godt bud. Ej, det var tæt på. Det var Irina Dierdal. Fik jeg lige øje på nu. 33-34. Ja. Og så skal vi spille hurtigt nu. Og så
En fejl fra Agne. Fejl af. Og så er det nu, de skal slå til ja, i omstillinger. Så skal de bare løbe på den. En god takling af nummer 33, Ingeborg Skretting. Udskiftningen fra Sørfjell, Lejren. Nummer 34, Tova Oveland. Som jo er søster til nummer 8, Mathilde Oveland. Viking, der får afvist og en lang clearing. Og arbejde på det op for nummer 18, Hanne Jacobsen. Og så var det Kai Carlsen, der sætter bolden i Ingemandelsland. Jeg kan se, at den udskiftning, Sørfjell har foretaget, har sat Malene Haugen helt op på spidsen. Og vi har set tidligere i kampen, at hun har altså en fart, som Viking har problemer med en fysik, som de ikke rigtig kan hamle op med. Så det kunne også være spændende at se hende i en løbeduel med de to stopper. Ja, det har ikke været meget, de har haft at se til Vikingstopperne, men to gange har de også været blevet overlistet. Ja, så en tilfældig bold, hun får taget med Ingeborg Skretting. Sidste kvælde til de afleveringer. Ja. Der er der muligheder. Nej, så igen. Træls for de to hold med de her fejlafleveringer. Det ser ikke rigtig godt det der. Der er en god fart over højre kanten nu. Igen en cutback og blokeret i første runde og så også en clearing. En masse af plads. Men de bliver nødt til at spille hurtigere Viking. De er for nemt at lukke ned. Fint blik af nummer 21, Ina Sivertsen. Og så Agne på skudhold. Og igen en slutsbold, der ryger op og rammer nogle af de nye sædepladser, der er lavet her på Nord Energi Arena. Så havde I brug første gang i mandags til åbningsceremoni. Og nu kommer har vi altså haft de første mange kampe. 19 styks skal der spilles, så er de her A-finaler. Og Lasse, du har allerede haft fornøjelsen af at kommentere nok en af de bedste kampe, der bliver spillet, i hvert fald med de sjoveste hold. Ja, det er de brasilianske ja. Tekniske vidunder, jeg lige vil sige. Det var en stor fornøjelse at få lov til at se dem i aktion. Jeg får altså hammeret til den her. For lige at gøre brasilianerne færdige, så kommer de igennem turneringen her med intet mindre end præcis 100 scorede mål. Ja, jeg har kommenteret en del år efterhånden, og jeg mener så ikke et hold, der er kommet op på 100 mål samlet. Det er imponerende, og det var jo ikke engang grimme mål, de scorede. Det var jo underholdende. Højt niveau, teknisk niveau. Så om et par af de piger her godt kunne tage lidt ved det her. Ja. Men lige nu har vi altså rundet de 25 minutter, og Dominik Minerik kigger på uret og går fløjten i munden og fløjter for sidste gang i den her første halvleg. 0-0 mellem de to norske mandskaber, og vi er tilbage igen med anden halvleg om et kort øjeblik.
Jeg har kurset mig på Instagram. Hvor kan jeg få det gøre?
Og så har vi efterhånden hårdt sat op, og alle spiller på banen. Klar til en anden halvleg mellem Sørfjell IL fra Norge og Viking FK ligeledes fra Norge. Og det her var altså en første halvleg to, eller de første 25 minutter, der blev på en besættelse fra Vikings side. Altså boldbesiddelse, men altså Sørfjell med et par gode chancer. Og vi skal lige have det sidste på plads, inden vi er klar. Ja, det er lige. Og imens vi lige venter på det, så lad os høre ned fra Viking-lejren. I har haft bolden rigtig meget her i første leg, men har måske kun skabt en enkelt stor chance. Hvad har I snakket om nede i pausen dernede? Vi skal fortsætte at bare spille barn. Prøve at komme ind bag det, og så i mellem rummene. Perfekt, tak. Ja, det er så præcis som du også snakker om, altså måske få lidt mere i mellemrummene. Ja, så bliver vi ved at spille hurtigt, så de får flyttet de her to tætte kæder, som Sørfjell mestrer at spille med. Vi har en bold frem på Vikings banehalvdel, Sørfjell, der forsøger at skabe et eller andet allerede her fra anden halvleg start. Igen. Og skal lige følge Mille Agne på fremfærd, så er det i bolden. Og imens Sørfjell fik et genetableret boldbesiddelsen, så lad os også lige høre ned fra Sørfjell-lejren. I har stået rigtig, rigtig godt defensivt her i første leg. Hvad har I snakket om, I skal gøre for at forsøge at vinde kampen? Vi har snakket om at klare at stå lidt højere med midtbaneleddet vårt, fordi vi får spille alt for mye seg imellem og tre gjennom leddet, så vi må bli lidt flinkere der. Men vi har sluppet inn lite mål i hele turneringen, vi har sluppet inn ett mål. Og det er jo delvis fordi at vi står godt defensivt. Det er fikk. En av styrkene våre. Ja. Tak for det. Ja, også en soleklar plan her fra Sørfjell. Gå lidt længere frem. De har så meget rum på midten af banen. Ja, det er et godt indlæg her. Ja, og så også et fremragende hovedstød af Vikingspilleren, der altså giver bolden i målet, står inden midterst her, fremragende bold. Selma Løvås, og så bliver der taget Lysbu og hælder bolden ind. Ja, så bliver det spændende at se, hvad Sørfjell så finder på, fordi de, som træneren rigtig nok sagde, så er de kun lukket et mål ind undervejs, og deres strategi har jo hele tiden været, at vi kører på omstillinger. Ja. Så hvad nu? Altså nu? Fordi jeg tror, at Sørfjell presser helt fuldstændig her. Oj. Ja, bruger ulovlige midler. Nummer 18, Hanne Jakobsen. Og altså Viking, der er her kort inden i anden halvleg, kan lægge sig i førerposition. Det kan man se.
Vi laver stadigvæk masser af plads. En central. Ja, der ligger altså i hvert fald en Sørfjell-spiller, der godt kunne frigives til at gå frem på hende. Hvor lagt lidt højere pres nu er omstændighederne altså anderledes for Sørfjell. Ikke så. Jeg lige præcis holdt den inde, og så har den krydset baglinjen. Ellers fint af Gina Ødegaard. Sørfjell har også brugt hele bænken. Nu har de spidt nummer 21. Therese Tungesvik helt på toppen. Jeg tror, eller fjerde angriber. Pisangriber i løbet af de første 28 minutter. Så de prøver at få frem. Hun ligger stadig kun med en fremme. Hun ligger rigtig meget alene. Jeg tror altså, skal jeg frigive Hauken lidt. Ligger med nogle 24 derinde. Kunne godt lige træde et par meter længere frem. Ja, de tre centrale midtbandspillere ligger meget lavt i banen. De er altså pladsen derinde til Milavne. Og løber heller ikke rigtig med frem her. Altså, det bliver lidt... Det er noget mere offensivt. Et par spiller. Ja, Hauken ellers. Ja, Fisbark. Ja, Fisbark er dømt af Dominik Minodek. Se trænerne nede nu fra Sørfjell. Kalder spillerne længere frem. Ved godt, at Viking har kvaliteten til... Det skal man selvfølgelig aldrig sige. Smider de bolden væk. Den har kvaliteten til at holde en god boldomgang. Ja, fint drev her. Nummer 33, Ingeborg Skrætting. Og så Hauken, der bryder bolden. Så ser du, altså, at kæmpe på. Hun er altså bare... Det er tredje gang, vi ser det drev med bolden. Lavner får det lukket ned, men det er altså fornøjelse at se, som det går derudad. Og hun får pladsen derinde. Ja, det virker som om, at det skal være Hauken her i fremmars, der skal komme med det, hvis det Sørfjell skal... give et eller andet, men også selvfølgelig Milavne fra Viking, der bare går ud op. Og nu har de altså fået presset bolden helt ned dybt på Vikings halvdel, og hvis de kan få rum af bolden op, måske få en dødbold, så er det altså noget, de skal investere rigtig meget i. Hvor altså, den anden vej. Var det Gina Ødegaard igen, der ikke de kunne indhente bolden, men Viking, der fastholder bolden, og så længe de har bolden, så kan Sørfjell i hvert fald ikke udligne den her føring, som de har tilspillet sig. Viking, der tager og smider hele bænken på banen. På en gang. Nummer 5 er det Rebecca Skar-Galle, og så nummer 36, Jenny Valonat. Ja, jeg kunne forestille mig, at de to piger, der netop er blevet udskiftet, får vi nok at se igen. Og de holder alle i gang. Milavne, der kan de. Det er med nummer 7 derinde til at være den bedste spiller her. Så er der altså mulighed her i opstilling. Vi sætte fart i bolden. Ja. Skal vi også løbe omstillingen fra Sørfjell, så får en dansker finde direkte ind i modstanderen. Og en krydsbold, der ikke volder de store problemer for Viking-forsvaret. Lad den trille ud af baglinjen. Ja, hun er altså også spillet stærkt dernede i højre bakken. Selma Lavos. Ja, der flot assist til målet. Det er præcis. En generelt rigtig mange gode, både offensiv og defensiv situation. Skal vi have en udskiftning mere? 33, eller 31, Maria Broten. Ja, der så vi ellers Hauken højt op. Den falder så ned igen. Vi ingen spiller med godt tempo her. Løber så jo af en lille fodrulle, og så ender det ud i ingenting for
indskiftet lige før, nummer 5, Rebecca Galle. Ja, en fin lille detalje. Sender Galle afsted. Ah, det er spændende at se, hvor lang tid det går, før de begynder at sætte en lille smule Sørfjell. De kan ikke være helt tilfredse med, som tingene ser ud lige nu. Kom noget med offensiv på et eller andet tidspunkt. Ja, i stedet for Viking, der begynder at spille i de her mellemrum, de snakkede om. For at flytte spillet langt frem på Sørfjells banehalvdel, og også for langt. Der er nemlig vinket dernede af Tobias Esch. Ja, det er skidt dernede, og Rebecca Galle, du kan se hele linjen, hun må ikke gå offside der. Ja, det er nok en af dem, man hader mest at se, det er det der en kant, der står offside. Kan ikke rigtig få spillet til at hænge sammen. Smider bolden, det er fornemt. Flytter spillet op på Vikings halvdel, og så kører de den bare rundt igen, Viking. Meget rutineret. Godt spillet. Og en stor chance, der er også vinket derude, står med det fine flag løftet. Men altså fin indlæg her imellem midterforsvar og målmand. Fin kombination over venstrekanten den der gang. Jeg er egentlig kommet mest igennem højrekanten over ved Selvær Løvis. Men her er det altså venstrekanten Helena Brock, eller venstrebakken Helena Brock, der kommer godt igennem. Lad os se, hvad der sker nu. Der kommer det her sats, vi snakker om. Offensiv sats. Afsland, der skal entrere på banen igen. Afsland har startet kampen fremme. Og det er Haugen, de tager ud. Ja, det er nogle trætte piger efterhånden. Haugen er skadet ud. Jeg har et eller andet med skulderen. Så ikke udenbart ud til, at de ændrer det store. Spiller stadigvæk den her 4-5-1. Afstand af næste bolden. Hanne Jacobsen, der forsøger at sende den ind på en Viking medspiller. Ja, så Galle, der sender hendes skjort. Nej, hun var klar til at komme på banen igen, Haugen, men bliver altså lige bedt om at vente lidt. I stedet for bliver det med nummer 14, Malene Rønning. Så er vi også snart ved at have brugt hele den store bænk, 7 mand, og siden derude. Ja, det er tit sådan de her finaler, at vi skal have lov til at betræde græsset. Igen Galle. Agne stille og roligt ud på venstrebakken. Altså et indlæg, der er lige ved at snyde Hank ned i målet. Masser af kvalitet i indlæggene. De tidlige indlæg fra Baks. Altså den måde, de scorede på. De nærmest Teddy Sheringhams agtige hovedstød. Ja, for lige givet den ikke ret meget, men nok til, at den kan volde problemer. Tror jeg satset kommer lige om lidt, Mikkel.
spiller i hvert fald stor fysik på banen lige om lidt. Ja, der er i hvert fald ikke monster lang tid til at få gjort god i det igen for Sørfjell. Det er 12 minutter. Og så er der altså ikke mere Danne Kopp. Her, Viking. Ja, Viking, der er... Ja. Skal vi have skuddet? Skal vi da? Ja, ja, oh, ja, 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 hvorfor ikke? Altså, det... Glimrende spark dog under Helena Brock. Jeg har sendt en norsk torpedo afsted her. Lad os hænge i gang. En underskiftning. Yes. Nora. Otten. Og lad os se, om hun ikke. Det gør hun ikke. Hun går ned og spiller bak. Ah, det virker ikke til, at de har kvaliteten til at kunne spille sig igennem det her Sørfjell. Som hun ikke de går efter at kunne få en dødbold på Vikings halvdel. De har nogle fysisk stærke piger på holdet. Som er de går ind på en dødbold. Nej, altså, som jeg også tidligere nævnte, altså 3-1-0 sejre, der har bragt dem her til finalen i playoffen. Og vi skal have en Viking-udskiftning. Ja, vi får Dina Ødegaard ind igen, som egentlig har nogle meget fine offensive aktioner i første halvleg. Lige ved at få en pause. Jeg får udfordret fint herude på flanken. Fin god højre side, de har herovre. Kampen lader meget det samme, som vi så i første halvleg. Viking styrer det hele. Det er ikke rigtig farligt. Nej. Det er sådan lidt på måde at få, om de kommer tæt nok på til at få en afslutning, men i hvert fald lige det her billede er det nu Helene Brock, der går klar til at sparke hjørnesparket. Samme variant, som vi så i første halvleg. Kommer løbende. Tæt ind under målet og... Så skal vi fremad. Sørfjell. Det virker altså ikke til, at de lige har det der sidste. Tilskuerne er med. Der skal vi mere til. Og det er en god aflevering. Så lukker vi kampen. Kommer udenom første, og Hank... det er... ærgerligt. For... Hanne Jacobsen. Første er meget fint, og så bliver trækket altså lidt for langt. Ja, stor mulighed. Første gang, de virkelig får spillet sig igennem de her to blokke, som de stiller med Sørfjell. Men de måske er kommet lidt højere op. Ja, de kan godt lige træde 5-10 meter mere, Sørfjell. Jeg synes, det er svært at kræve i en kamp 7, men det er altså finalen, og det er nu, eller så er det nok aldrig for de her piger. Der er flere af de her Viking-piger, der faktisk har stået i finalen før for 3-4 år siden, hvor de var med til at vinde i G14-rækken. De ved, hvordan det er at løfte den store pokal, der vil selvfølgelig gøre alt for at få med igen. God vending. Ja, de står bare og vender den lidt frem og tilbage. Viking. Indlæg igen. Så masser af kvalitet, både fra indlægget fra Helena Brock og fra Selma Løvis. Ødegaard udfordrer en mod en. Og fin takling dernede af nummer 5, Emma Papst. Der er god bevægelse for boldholderne hos Vikings. Spillere, de er simpelthen hurtigere på benene. Men Sørfjell er derfor får de pladsen. Igen Brock med hjørnsparket.
har altså den her en variant, de har øvet, Viking. Løb i feltet. Og der kommer der den. Til den, ja. Ah, men de har god fysik, de store midterforsvarer. Ja, god takling. Så er det måske nu. Ralle Bang, og så en lang bold. Lang bold. Løbe. Er det Hagia? Ja. Nej, det er ikke nok. Prøv at ro på igen, Viking. Jeg ved faktisk ikke, om de har så mange harer oppe i Norge, om de ved, hvad et hak er. Hvad er det, der var galt? Masser af plads til Milavne. Kan jeg rydde op og kan gå en mod en, Milavne. Og du skal lige passe på, for der kommer sådan nogle skarpe indlæg herudfra. Og den sidder lige... Øj, kom på med spil. Ja, offside. Offside derinde, men... fint hank, der lige kommer ud og viser handsken her. Igen. Levos med indlægget og hank med den knyttede næve. Så. Ja, så får vi altså... gang ind derude. Kan du følge med, Mikkel? Mona Gunnarsen. Kommer ind med nummer 29, og med nummer 24, der er det en gammel kending, nemlig Haugen. Og 33 fra Viking, kom på banen. Ingeborg, Skrætling. Ja, så har vi haft vores egen snusagen. Karoline Rask sat på en lille mission for at finde ud af, hvad Sørfjells træner nu vil gøre. Og hun har fundet frem til, at de nu går frem med to på toppen, og så skal de bare lægge den op på dem. Ja, så kom satset. 5 minutter tilbage. To angriber. Høj op i banen, der står. Lad os se. Og det var da forkert, var i hvert fald. Får en chance igen. Hank til at smide bolden frem. Kom op, ja. Ja, så får de den op. Skulle man holde fast i den. Hausland. Nå, det, så er det Haugen. Det er en god mulighed, det der. Udfordrer en mod en, skal ind og trykke måske, men det er for at spille også. Fremragende Brock. Og spille en stærk kamp over på venstre bak. Ja, god udfordring. Ja, der kommer de her, når man satser lidt mere end de går det hed til, så kommer der de her omstillingsmuligheder også til Viking. Vi begynder også at nærme os der, hvor en jury bestemmer sig for, hvem finalens bedste spiller er. Lad os, jeg ved ikke, om du har en favorit eller et par stykker. Ah, ja, jeg tror, vi skal finde det på det lille hold her. Altså Viking har jo været det klart bedste hold. Jeg synes, der er flere, der springer øjne. Jeg synes, deres to backs har rigtig stor kvalitet. Og så synes jeg også selvfølgelig, at Milavne derinde ligger og styrer spillet rigtig, rigtig fornuftigt. Det er jo da umiddelbart, dem, der springer mig øjne. Jeg ved ikke, hvad du siger, Mikkel. Jo, jeg er fuldstændig enig. Ødegård, og så igen Løbos med et overlap. De har været meget frem, de to bakser, så selvfølgelig Milavne, der har styret spillets gang som en stor dirigent derinde. Har så også fået pladsen til det, men hører stadig ikke noget at udnytte den. Nu vil jeg se her, nu er der 2,5 minutter tilbage. Lad os se, om de kører den samme variant, eller de vil overveje at lave det taktisk snille og bare holde bolden i hjørnet. Ja, de stiller sig i hvert fald parat. Jeg tror kun, de har. Nej, de står altså kun med 3 den her gang. Det kan ikke være, det er en... Nej. Men nu kommer de ind... Ja. Skal lige have foretaget en af de... Her kommer en udskiftning. Almindelige udskiftninger. Vi kan ikke tælle på 2 her, der var en udskiftning. Det er simpelthen... nu, og vi skal også lige have strømbånd op. Det er Kaja Carlsen, der står klar nede på linjen. Får lige
et par minutter eller tre mere her i finalen. Og vi er klar, og den bliver skudt ind. Og den samme variant, som vi kommer fra Brock med venstrebenet. Og den kommer også i nettet, men altså på forkert side. Ja, du har jo lige rost til. Ja, men det er klart. Og god indlæg og en god spiller hele vejen igennem. Det der. Det var ikke et af dem. Jeg tror, at vores sidelige rapporter kunne gøre bedre. Ja, det er jeg slet ikke i tvivl om. Ja, får de spillet i bagrum her. Hvad så det på Farsland? Skal hun være sikker i fødderne? Ikke en dum idé at, sætte, at lægge det over bagrum, eller... Kæde. Bagkæden der, hva'? På Viking og så sætte pres på. Kommer de op. Ja, så skal de altså... Stærk. Kom med frem i presset. Sørfjell får et frispark. Så kommer nødbolden, som vi snakkede om sidste minut. Har masser af fysik. Ja, få nu dem op. Hvorfor skal de stå tre mand tilbage med, uden angriber? Få dem nu i feltet. Hvorfor står de tre tilbage, Mikkel? Jeg forstår det ikke. Nej, det virker lidt underligt. Det er måske de vidste, at frisparket kom dårligt ind. Og derfor skulle man have nogen til at gardere, men... kommer altså tættere og tættere på, at Vikings togt imod guld. Er det, ja, de har fået? Det er jo godt nok en misbrug sagt. Det der, tænker jeg, nej! Vi får en aflevering ellers. Der er en tæmning med ryggen, der kikser. Den løber ud. Og så er der simpelthen ikke mere på uret for Dominik Minedek. Viking det kan... Det må man sige til Viking. Lige præcis, lad os så hylde som de fortjente vinder, og Viking, der kan være glad dernede. Flagfest på modsatte side. Fornøjelse at se på. Ja, de flager højt for Viking, der kan rejse tilbage til oliehovedstaden i Stavanger. Med den største af pokalerne. Og så får I lige lidt highlights fra kampen og kigge på her. Løbers med de mange gode indlæg. Og så blev flitspunen trukket og skudt i mål. Ja, jeg står og venter på den rigtig længe. Så kan begge holde lige sige tak for kampen, men at vi får podiet helt på plads, og altså skal have først hyldet de flotte toer fra Sørfjell IL, og bagefter selvfølgelig en helt stor fest med vikingerne, der skal op og have deres guld. Spiller, og vi ser jo faktisk en meget mild pitch invasion. Ja, de er lige endervist. Det er en fornøjelse. Flagene, de... Hvis de står, så, så kan de godt løbe ind. Ja, de må gerne. Det her, det... Jeg ved ikke, om det går hen under en invasion. Altså, det er... Ligner mest af alle forældrene, der lige går stille og roligt ind for at sige tillykke. For vejet vikingflaget. Og så står Sørfjell klar til at gå på podiet, imens Viking kan omfavne mødre og fædre, som ellers har rejst med her til Danmark for at støtte op om Vikings færd. Always look on the bright side. Kommer her til Sørfjell, der har gjort... De kan da være stolte af deres turnering.
kun lukket et mål ind før dagens finale. Og de bare mødte et bedre hold. Sådan er det jo en gang med. Og selvfølgelig sådan en stor turnering er det flot. Ja, til... de ser også glade ud. Ja, ja, det er jo ikke fuldstændig som at se herrespilleren ligger grad på banen. De tager det med et smil, der tænker jeg, det går nok. Og imens Birgit Christensen lige får givet lidt medaljer, sølvmedaljer til Sørfjell, så stiller vi ned til Karoline, der står klar med Mille Agne fra Viking. Du og dit hold har lige vundet Danacup 2019. Hvordan føles det? Det er en helt virkelig følelse å gjøre dette sammen med disse lagkammeratene mine. Det er helt fantastisk. Hva for en opplevelse har Danacup vært generelt for jer? Det har vært utrolig kjekt, og vi har vært gjennom mange kamper, og vi har stått på hele veien, og at vi klarer det sammen i dag er helt ubeskrivelig. Perfekt. Takk og tillykke med det. Tusen takk. Ja, det har altså vært helt ubeskriveligt fra Milavne og resten av Viking. Mannskapet, som hun siger, så er det skønt for hende at dele det her med veninderne. Jeg ved ikke, hvad så var den største turnering, du har vundet. Jeg skal tænke tilbage, Mikkel. Det var en presbold, den der. Jamen, jeg har i hvert fald vundet Pontus-koppen hjemme i Aarhus. Ja, det er det. Tænker mig lige godt om, dengang Sindal var en kommune for sig. Jo, jeg er kommunemester. Til både trænere og ledere og alle spillerne. Og en lille pokal er det ikke. Det er nemlig en stor pokal til nummer 2 fra Sørfjell. Så Afslagen får lov til at hæve det, og de er vi glade. Ja. Det er jublet. Der bliver jublet til den helt store sølvmedalje, er det så nu. Okay. Fejrer sølvmedaljen. Ja, de er glade. Dejligt billede her af Sørfjell-pigerne. Og blomster til træneren. Ja, så kan han komme hjem efter en lang turnering. Glade Sørfjell-piger kan liste de stille ned af podiet for at gøre plads til dem, der i aften er dronninger. I hvert fald G17-rækken. Nemlig Viking FK, så smutturen fra Stavanger i vestlige Norge. Helt fortjent at vinder turneringen her. Der er suveræne hele vejen igennem. Spaceret igennem gruppespillet, og i play-off-kampene var de også ganske suveræne. Og i dag var der jo heller ikke rigtig tvivl, da de først kom foran 1-0. Nej, de har altså har flankt størstedelen af boldbesiddelsen, og det var vel egentlig kun i første halvleg, at Sørfjell sådan rigtig vist tænder et par gange. Vi er det champions. Kender de også i Norge? Ja, så det er selvfølgelig igen Birgit Christensen, Fortuna-formand, der uddeler guldmedaljer til de glade vindere. Birgit Christensen, der er altså selv lidt tidligere Fortuna-spiller og kender sig det her med at få overrakt guldmedaljer.
flere danske mesterskaber, og så en Champions League-finale desuden, som desværre blev tabt for Fortuna Jørgens vedkommende til Umeå her på stadion, men det er efterhånden så mange år siden, at det tænker vi ikke mere på. Lige nu er det de her vikingpiger og trænere og ledere, der skal fejres. Efter de har fået overrækt pokalen, så er der altså den her lille ekstra ting, personligheder til finalens bedste spillere. Her kommer pokalen ind, og så kan de løfte den og blive fejret. Så skal vi også have kåret den her kampens bedste spiller, og det er altså selvfølgelig en af dem, vi snakker om. Lasse, også nummer 7, Milavne. Der er ikke så meget at sige til det. Ej, fuldt fortjent. Fuldt fortjent. Rigtig dygtig spiller. Men som du også sagde, Mikkel, fik nogle gode forhold at arbejde med i dag. Masser af plads centralt på banen. Det skal vi selvfølgelig også udnytte. Så får hun en fin t-shirt. Best player 2019. Lærer sig lidt med hjemme i skolegården. Lille statuette. Og en gang Pepsi. Pepsi og goodie bag for Føtex. Lille goodie bag med chips og andet hygge til hjemturen med færgen mod Stavanger. Og med det så lukker vi altså ned for den her G17-finale. Om et kort øjeblik, så skal vi have kåret, eller vi skal have overragt en fairplay-pokal, et par stykker af dem. Og efter den chance, så er der en af de helt store finaler, G19. Rent norsk opgør igen med Ottestad IL mod Gimletroll. Jeg elsker det navn, Gimletroll. Hej, Norge.